Det her er jorden. Og det her er solen. Solen afgiver varme til jorden, og når vi har en ren atmosfære, reflekteres en del af varmen væk fra jorden igen. Siden starten af 1950'erne er verden for alvor blevet industrialiseret, og det har medført en masse forurening og udledning af CO2. Industri og biler udleder CO2, som ligger sig som en dyne over jorden. Og det gør, at varmen fra solen har svært ved at blive reflekteret væk fra jorden igen. Dermed får vi højere temperatur, og det påvirker klimaet mange steder på jorden.